Og kan hoppe videre til, jamen vi kan vel sige tillykke til FCK. Ja, tillykke til FCK med et mesterskab. Pisse kedelig måde, du skulle skabe på. Kunne det ikke bare have, hvis de havde byttet kamp med Midtjylland? Det havde været sindssygt. Midtjylland, de vinder den jo fra 1-2 til 3-2 i sidste minut. Ja. Det havde været lidt sjovt, i stedet for FCK bare sådan, kongemål. 3-0. Ja. Efter hvad, halvanden minut. Ja. Så sådan, okay, vinder 3-0, lidt ligegyldigt, ikke nogen spænding. Men så hiver det mesterskabet, og de kan jo, der er jo kraftigt en pokalfinale den her uge. Ja, hvem fanden er det? Silkeborg, ikke? Det var Silkeborg FC, og den blev så, altså FCK, og nu er der spillet i Herning, mener jeg. Ja. Hvilket jeg ikke forstår, den anden side sagen. Og jeg læste noget med på sociale medier, jeg ved faktisk ikke hvorfor, om det er noget europæisk plads, men at Midtjylland og Brøndby skal holde med FCK. Så går jeg også ud fra det, fordi at det gavner dem, at så kan Midtjylland og Brøndby få lidt ekstra europæisk. Det må være fordi, at Silkeborg får vel sådan noget Europa League playoff eller et eller andet, hvis de ender med at vinde pokalen. Og så vil de tage den fra nogle af dem. Præcis. Det skal jeg ikke kunne sige. Det kan vi kigge på i næste uge, når den er spillet. Men FCK, de tager titlen, og du fik Midtjylland, gjorde du ikke? Jeg fik Midtjylland, så jeg er jo rigtig, rigtig ked af det. Ja, og jeg fik AGF, og var der nogen, hvad fik Kraus? Kraus fik jo Brøndby. Ja, okay, så der er ikke nogen af os, der var heldige med at trække FCK. Nej. Desværre, men de trak det længste strå, og Delaney virkede som en meget glad mand. Ja, det var han. Sådan lidt rørt, og de er jo så også, de er jo så det mest vindende Superliga-hold nu. Ja, var det 16 eller sådan noget, de har vundet? Ja. Og jeg kom til at tænke på noget, Jeg kiggede ned på den der liste der, ikke? Og jeg tænkte jo sådan... Hvilken liste? Altså sådan med, hvornår de har vundet mesterskaber, sådan hvilket år og så videre, ikke? Ja, okay. Truppen. Jeg tænkte bare sådan, du ved, hvis min kærlighed havde fortsat med FCK, livet havde faktisk været meget nemmere. Jeg forstår det heller ikke. Altså, bro, jeg havde bare for eksempel den her sommer, ikke, hvis jeg stadig var sådan en stor FCK-fan, så var jeg sådan lidt, Arsenal er skuffet, men hey bro, mesterskab i Superligaen igen. Det er også vildt at skifte væk fra FCK. Altså, den er jo sikker. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror bare, det var kærligheden til Superligaen, der bare... Og jeg aner ikke hvorfor. Eller jeg tror, det var fordi min kærlighed bare blev større til Arsenal. Så blev den anden bare... Der var ikke lidt plads til det hele. Åbenbart ikke. Nej. Og jeg ved godt, der er nogen, der har det der med sådan, de følger med 2 år, så følger med i Danmark, det forstår jeg godt. Og så er de i udlandet. Det havde nok også været noget andet, hvis du boede i København. Ja. Og du var omringet, du kunne mærke FCK til dagligt. Ja. Altså, jeg har jo aldrig kunne mærke noget Superliga i nærheden af mig. Nej, jeg tror bare, det var fordi... Eller må være tilbage. Selvom, jeg tror bare, det var fordi, jeg begyndte at se for meget sådan Arsenal og træningsvideoer, preskonferencer og alt det der. Og lige pludselig jeg så aldrig det med FCK. Og så var jeg lige pludselig sådan lidt, fuck dem. Type shit. Ja, det var måske dumt. Det var rigtig dumt. Det var virkelig dumt. Fordi de har, siden jeg sådan stoppede med at følge med, der er jo det kraftigt vundet 5 mesterskaber mere eller andet. Ja, de har, og det har sat mig haft en gode spillere. Og den trup, de har nu, den fejler heller ikke noget. På papiret skulle de nok også vinde titlen, men det gjorde de også. Det gjorde de, og de kløtter jo faktisk op til sidst og formår også at performe. Men alligevel lidt fedt, at jeg mener, det er sådan i hvert fald, det skete sidste år, det så vi, det kan vi huske. Det er først, at det er 3 sæsoner i streg, hvor mesterskabet er åbent på sidste spillerunde. Ja. Ikke lige så meget drama, som vi fik sidste år med Brøndby og AGF og alt det der. Men den går ned til sidste spillerunde, så den nye format kan man i hvert fald ikke hate for meget på. Selvom, jeg vil sige, mit hold, AGF, som jeg trak, har været fuldstændig ligegyldig i det her. De har jo tabt sådan noget 8 kampe i streg. Jeg tror, de vandt den første kamp. Jeg tunede lige ind og så, de får 2-0, helt sikkert. Jeg tror, de tabte altid der. Det tror jeg også. Altså virkelig, virkelig skidt. Virkelig også elendigt, men deres, jeg ved ikke, om du har set deres keeper, der lavede blandt andet drop mod Brøndby, hvor han bare sådan tager et træk, og så en Brøndby-spiller går bare ind og tackler ham og scorer. Ja, okay. Apropos Brøndby-spillere, der er jo gode rygter væk med Suzuki og Kvistgården og sådan noget. Der er jeg altid spændt på, alle dem der bare, fordi jeg føler ikke FCK, de har ikke behov for at sælge spillere. Nej. Men Brøndby, de sælger kraftigt med lige så snart job af dem, der de bliver gode uger, så ryger de. Ja. Men alligevel så er jeg imponeret over nok, at de overhovedet kan kæmpe med og være deroppe. Ja, jamen jeg ved ikke, hvor de der spillere, de spawner fra. Altså hvor Suzuki, om de bare finder ham på en japansk sushi-restaurant og tænker, værsgo, kom til med. Jeg ved det sgu heller ikke. Jeg er lidt spændt på at se, hvad der sker hen over sommeren, om deres plan er at beholde Birk som træner. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad viben er omkring ham. Jeg føler, den er lidt blandet for Brøndby-fans. Ja, det er sådan, nogen kan godt lide hans træner under, ved jeg ikke helt, men sådan hans personlighed, den er meget splittet. Træner, det tror jeg, folk er stadig... Jeg tror ikke helt, de er solgt på den. Nej, men det over mig lidt, at jeg sådan havde lidt en forhåbning om, at jeg vil se bare en lille smule Superliga-slutspil, og jeg har bare ikke fået set nok overhovedet. Det er ligesom basket. Ja, man vil gerne, man prioriterer bare andre ting. Ja, fordi så er det sådan lidt, så spiller de jo på en søndag, og så er der noget Premier League. Det var samtidig. Jeg havde jo set kampen, hvis det ikke var fordi, der lå 10 Premier League-kampe samtidig. Ja. Så selvfølgelig, jeg havde bare notifikationer på. Ja. Så tuner lige ind. Flot mål. Yeah. Men jeg var ikke interesseret i at skulle sidde og se det over Premier League. Nej, det var også det. Så det er jo lidt tricky. Men, hvad skulle de gøre så? Skulle de bare
Det ved jeg ikke, fordi... De spiller jo ikke om lørdagen, for eksempel. Men det er jo, og der er jo fuldt program i Premier League, så så burde der være plads nogle andre dage. Jamen, jeg ved heller ikke, hvad det skulle gøre, fordi det er jo ikke fordi, at sådan, spændingen ikke har været der. Altså, spændingen har jo været mega spændende i den her Superliga-sæson. Så jeg ved ikke, hvad de sådan ellers skulle gøre. Jeg tror også bare, det er fordi, at netop man prioriterer så meget Premier League, så når jeg endelig kan se fodbold hen over weekenden, så vil jeg bare gerne se Premier League. Ja. Yeah. Og det er også derfor, når vi snakker nogle gange om, vi vil så gerne ind på andre ligaer også, men det er jo også bare begrænset tid, man har til at kunne se alle kampe. Også fordi jeg gider heller ikke at se en AC Milan Serie A-kamp, og så fuldstændig resten af sæsonen snakker med AC Milan, som om jeg bare har set 20 kampe af dem, så Leao, altså han har bare lortekropsprog, og så er folk bare sådan, bro, for 2 kampe siden, altså han løb bare frem og tilbage hele tiden, alt muligt, altså. Det vil også bare være irriterende. Ja, jeg kan godt følge dig. Jeg tror heller, jeg er lidt spændt på, hvad OB gør, hvis sådan ens vibe omkring Superligaen. Bare det der med, at de er der, det der med, at man kan mærke byen, sådan, okay, FCK og Brøndby kommer til byen, det kan du mærke, kan jeg snakke fra erfaring. Om det gør noget ekstra, og lad os sige, at man tager ud og ser OB. Det kan da godt være, at de er ude og snuse på stadion til næste år. Selvom jeg så, de serverede fish and chips til 100 kroner. Hold da kæft. Bare sådan en lille bitte håndfuld 100 kroner. Det skal de stoppe med. Hold det til pølsemix. Jeg vil også sige, de havde også lige et godt reklamepapir, de lige gav ud til folket. Spil 150 kroner og få 3 gratis øl. Det skal de seriøst fuck af med. Ja. Det er da godt nok forfærdeligt at se på. Ja, det er generelt sådan noget der. Det er ulækkert fra start til slut. Ja. Det er, hvad det er. Det må vi se, om hvad OB de kan næste år. Ja, om de rykker ned, eller hvad fanden, eller de kan holde sig. Går til Brøndby, og så er alt bare slut. Så gider de sgu ikke mere OB. Jeg er også spændt på. Det kan godt være, at jeg følger lidt automatisk med sådan OB-fan. Jeg kommer til at kigge i hvert fald. Altså, jeg var i hvert fald inde og tjekke deres nye OB hjemmebane, fordi jeg var sådan lidt, bro, det kan godt være, man skal have den, men jeg synes ikke, den var så fed. Den er clean nok, men den er ikke gå i-agtig fed. Den er ikke sådan lidt ligesom det her år, for eksempel. Det synes jeg virkelig, den var fed faktisk. Ja, må vi se, hvad den er med. Men OB, de rører direkte ned igen, så det kan være, at OB bare gør det samme. Ja, det vil sgu være. Det vil næsten være trist, nu hvor der endelig er Superliga i byen. Præcis. Nå,